Det er Benjamin fra Music Institute of Copenhagen. Det ligger lige og hørt af et jazzinspireret lig. Det går i E-mål, og I kan bruge det til at spice jeres pentatonsolo op med. Ligget består af tre arpeggioer, en G-maj, 7 arpeggio, en C-maj, 7 arpeggio, og så en G-maj, 7 arpeggio igen, men i en højere oktav til sidst. Jeg starter her på 9. bånd, laver en hammer-on til 10. bånd, og spiller min G-dur arpeggio. Så kommer jeg med C-maj arpeggio, samme mønster. Til allersidst kommer G-maj arpeggioen igen. Og så slutter jeg på en mini-barré-akkord, en E-mol 9, hvor jeg laver en hammer-on fra 12. til 14. bånd med min ringefinger. Anden halvdel af ligget, det lyder sådan her. Jeg bruger strengene D, G og B. Den første akkord har jeg pegefingeren liggende på 14. bånd, og så tilføjer jeg min lange finger på 15. bånd. Den første akkord, nummer 2 akkord, har jeg pegefingeren på 10. bånd, og ringfinger og lillefinger på 12. bånd. Næste akkord, der har vi endnu en kvartstabel. Her har jeg pegefingeren liggende på 7. bånd, og tilføjer 8. bånd på B-strengen med min lange finger. Og den sidste akkord har vi en G-maj 7. Her har jeg pegefinger på 5. bånd, ringfinger og lillefinger på 7. bånd. Og så har jeg den dybe E-bassen, så det bliver til en E-mol 9. Ligget starter på 3 år, og sammensat så lyder det hele sådan her. 1, 2, 3.